Nu har vi lige overværet første spadestik til de nye friplejepladser i Gilleleje. Det er jo en proces, som Venstre har sat i gang, og jeg står herovre for Birgit Rosvald, altså en proces, Venstre har sat i gang i forrige byrådsperiode. Hvordan er det at se det, I satte i gang, og så til nu? Det er utrolig glædeligt, at vi nu er kommet til, at vi kunne tage første spadestik i dag til 72 nye plejehjemsboliger. Da de kom og bød på, at de ville købe jorden og opføre et friplejebolig, så var vi optimister, fordi vi sagde, jamen vi mangler plejehjemspladser, og at der kommer nogen og vil bygge dem for os, uden at vi skal bruge de afsatte anlægsmidler eller noget, men vi får muligheden for, at vores borgere kan søge ind på et friplejeboliger, som vi ikke havde lavet økonomiske forpligtelser med, men som hvis borgerne vælger det, jamen så betaler vi den pris, som vi betaler for alle vores andre plejehjemspladser. Og det var simpelthen som at vinde i lotteriet, synes jeg, dengang. Og der har været sådan lidt ind imellem nogen, der ikke synes, det skulle være på den måde, fordi vi skulle bygge vores eget. Men nu er alle glade og har tiltro til, at vi skal nok få nogle rigtig gode boliger til vores ældre her. Dem, der måtte kunne få plads her, fordi jeg tror, det bliver super eftertragtet. OK-fonden er populær. Det ligger i Gilleleje, hvor rigtig mange gerne vil bo, og det ligger rimelig centralt, også for pårørende at komme. Jeg tror simpelthen, det bliver en rigtig god succes. Og at ATP Ejendomme så har bygger det og står for at leje det ud, det giver også et eller andet sådan, tiltro til, at det skal nok komme til at fungere, tror jeg. Hvis vi nu skal se sådan kontra den skandal, der har været med Atento, kan vi komme ud i sådan en situation igen med sådan et projekt her? Jamen jeg må sige, at nu siger du skandale. Altså jeg synes, den er blevet fuldstændig kommet ud af proportioner i forhold til, hvad der i virkeligheden er sket omkring det. Atento havde nogle udfordringer med at leve op til nogle kvalitetsstandarder, som der var, og hvem der skulle udføre det. Men så er det kørt fuldstændig vildt afsted, synes jeg. Og nu har kommunen fået det hjem, men jeg tænker slet ikke, det har, altså, vi har jo ingen problemer med vores privat drevne plejehjem. Og vi har jo øvrigt et friplejebolig mere i kommunen, jo Dagmars Minde, som vi jo ikke hører noget til mere. Vi har kun Helsinggården og Tunegården, som driftes af kommunen selv. De øvrige plejehjem, de driftes af private, og der hører vi intet fra. Og det her friplejebolig, det vil sige, at borgerne vælger selv, om de vil bo her. Det er ikke, vi skal ikke visitere dem ind som kommune. Det er noget, OK-fonden og borgerne finder ud af, at det er dig, der skal ind her. Og man behøver ikke at tage imod en plads her. Kommunen skal i givet fald så visitere til andet. Men jeg er fuld af fortrøstning til, at vores borgere de vil stå i kø for at få lov at få en plads på en ny plejehjem. Tak.